Vi skal videre i teksten. Vi skal nemlig have uddelt prisen for årets racingspil. Og helt personligt... Er der nogen, der gerne vil bidrage med noget? Eller er I bare blevet fulde i fri bar? I skulle virkelig have været herinde, drenge. Nå. Vi skal uddele prisen for årets racingspil. Og helt personligt har jeg det jo sådan, at jeg synes, det er fedest at spille racingspil, når man har så lille ret, man der er koblet til computeren. Så synes jeg ligesom, man lever sig mere ind i det. Jeg synes, det er fedt. Og jeg synes, at I spiludviklere bør gøre noget for at inkorporere det i andre spil. Jeg kunne for eksempel godt tænke mig en bazooka til Battlefield. Eller et sværd til Diablo. Eller en pistol til The Sims. Og til at uddele prisen for vores racingspil fra Game Reactor, giv en stor hånd til Mr. Lee West. Jeg blev faktisk lidt fornærmet, da du, Niels, sagde tidligere, at vi var nørder. Og tænkte, at vi er entusiastiske omkring det, vi laver. Vi er da ikke nørder. Og så har jeg siddet og tænkt lige siden, nu skal jeg præsentere den her kategori. Og jeg er garanteret den eneste herinde, som har haft en vabel i min højre hånd, af at skifte gear i Daytona. Jeg kan huske, at det første Mario Kart var baseret på en Mode 7-chip. Det var jo helt vildt. Og jeg glæder mig til Mario Kart 8. Og jeg har engang smidt en ven ud, fordi han slog mig i Burnout 3 Takedown. Så jeg tror, vi er nørder. Det er perfekt, det må vi gerne. Det gør ikke noget. Okay. Og I kan nok fornemme, hvad kategorien er selvfølgelig, og det har I også fået at vide. Og I kan nok også godt fornemme, at jeg elsker arcade racer. Det er jo fantastisk. Jeg ved, Jan fra Daily Rush dernede har nærmest sit eget karosseri derhjemme, og synes, at Gran Turismo og Forza er det vildeste. Og jeg lover, at når det en dag bliver realistisk nok, så synes jeg også, det er fedt. Det vil sige, at jeg forventer at sidde i kø på motorvejen til Lyngby. Ja, de nominerede er... Årets racingspil. F1 2013. Udviklet af Codemasters Birmingham. Udgivet af Codemasters. Gran Turismo 6, udviklet af Polyphony Digital, udgivet af Sony Computer Entertainment. Need for Speed Rivals, udviklet af Ghost Games, udgivet af Electronic Arts Nordic. I made my choices, now you make yours. Race Driver Grid 2, udviklet af Codemasters Southern, udgivet af Codemasters. Og vinderen er... Gran Turismo 6. Gran Turismo 6 slår konkurrenterne på målstregen. Tillykke til Nordisk Film Interactive. Tak for det. Det er jo super fedt at stå her og modtage prisen for vores racingspil igen i år. I 2011 stod vi også med forgængeren Gran Turismo 5. Så det er jo super fedt, at folk de bliver ved med at følge vores franchise på den måde. Og jeg håber, at alle folk i fremtiden stadigvæk vil følge Gran Turismo. Og jeg ser frem til mange gode timer i fremtiden. Jeg vil gerne takke alle de trofaste fans og alle andre, som forhåbentlig er i salen og ude bag skærmene, som har stemt på spillet. Tak. Lykke.